Mærkeligt, jeg tror virkelig, det er sådan en boomer-ting. Min mormor siger det også. Ja, og jeg er boomer. Født i 54. Altså, på fødselsattesten er du jo. Ja. Der er du jo boomer-generationen. Men igen, som Jesper og jeg har talt rigtig meget om, fordi Jesper har børn og børnebørn, og at en engageret far og bedstefar, så ved du, hvad der foregår. Jeg tror, det er rigtig svært for dem, der ikke har børn, fordi de bliver jo ikke stimuleret for tv-programmer, nye strømninger. Og der tror jeg, det er svært at være ligesom opdateret på, hvad er det for en verden, vi bevæger os i. Og det siger boomer, boomer og boom, boom. Jeg bliver jo lidt irriteret, når folk bruger det der be begreb. Når jeg siger boomer, hvad tænker du så? udover at det var en film i en amerikansk, eller en hund i en film, ja, så det er jo begrebet det her med boomer-generationen, altså dem, der har skrevet nok til sig og ikke ja, har fingeren på pulsen i, hvad der foregår i samfundet. Så et eller andet sted, så må jeg bare acceptere som 67 år dansker, lys i hudfarven, at jeg ja, er en af de der boomer. Ja, men der skal du faktisk høre, hvad Ditte Bjergård, hun sagde, da vi lavede interviewet. Kan du huske det? Hun sagde, at lige præcis magtalderen og positionen. Den er jo bortfaldet med din alder og din magt, og som taxamand. Du ved, det er jo simpelthen runkadoren, tænderne er ved at falde ud. Så du er ikke en boomer. Har du det bedre nu? Jeg har det lige så godt som en kastreret boomer. <laughs> Jeg tror ikke, det handler om mandekønnet. Jeg vil være meget påpasselig med at sige, at vold i det hele taget handler om køn. Det handler altid om magt. Men nu ser vi bare en overvægt af, at mænd udøver volden, og at mænd samtidig ikke tager ansvar for at udøve volden. Så det kan vi jo tage fat i at snakke om. Og så går vi tilbage til voldsbegrebet, og hvad Rømer sagde lige før. Altså, vi er nødt til at forholde os til, at den her passivitet er udgangspunktet for volden. Så kommer jeg til at tænke på Hannah Arendt, som jo var en kæmpe teoretikere, der beskæftigede sig med 2. verdenskrig og prøvede at beskrive, at ondskaben fandtes ikke i individet. Ondskaben fandtes ikke i de KZ-officerer, der slog folk ihjel. Ondskaben fandtes i tiden, i kulturen. Og det synes jeg godt, vi kan overføre til MeToo, og hvorfor vi ikke ser en større forandring. Det er, fordi folk er så ekstremt passive omkring at tage en holdning. Black Lives Matter opererer med det her slogan, de siger, silence is violence. Og jeg ser det som præcis det samme. Den her passivitet er vold i sig selv. Når du hører nogen komme med sexistiske udsagn, afbryd det. Du skal afbryde det, eller så får det lov at leve videre. Og det er præcis det, der gør, at vi stadigvæk sidder i den her trummerum. Og det rammer faktisk lidt dybt hos en, der har den der tyske historie i når man pludselig en dag finder ud af, at den søde onkel Walter på Kistoffer i Hamburg var frivilligt medlem af Waffen-SS og derfor kom lidt senere hjem fra krigsfangenskab, øh, fordi han var på den rigtige grimme side. Hvordan kan man sige, hvor skal det ende? Hvordan kan man sige undskyld? Og der vil jeg godt spørge dig, kan du give mig et lille bitte hul af håb på, hvad det kan betyde, når man øh, har hukket, har begået de der. Jeg skulle lige til at sige komiske, men det er jo fandme ikke komisk at klappe nogen i røven, så de vælter osv. Når man har været dum som det dummeste dumme. Hvad man kan gøre for at... Ja, det er enkelt. Du kan undskyld. tage ansvar. Du ja. kan bare tage ansvar. Der er rigtig mange, som er sådan undskyldende i forhold til sådan, jamen jeg gør jo bare, hvad de andre gjorde, og jeg har jo ikke lært, at det er forkert. Det gider vi ikke at høre på. Du må tage ansvar. Jamen det var jo bare for sjov. Ja, det er en voldelig sætning, vil jeg mene. Fordi den er med til at passivere, hvad en person siger, eller hvad de oplevede var utilpas for dem. Hvad der minimerede dem i et øjeblik og gjorde dem til objekt for et andet menneskes berøring, som er præcis definitionen på det fysiske voldsbegreb, som sker i sproget. Ja, der er den, den psykiske vold er, jamen, det var jo bare for sjov allerede der. Det er dig, der har problemet. Ja. Det er dig, så, der er for dum til at forstå, at når jeg har hele hånden op i butikken på dig, så er det jo bare for at hygge. Mm -hmm. Præcis. Så i stedet for at øh, bruge den der latterliggørende, det latterliggørende sprog, så tag ansvar fordi det har en rigtig stor betydning for folk, der har været udsat for vold det er, at folk de tager det på sig og siger, jeg lavede altså en kæmpe fejl og ikke begynder at forklare det med et mænd og sige, men jeg vidste det ikke bedre simpelthen bare at sige, jeg tager ansvar for det jeg har gjort jeg vil gøre det bedre herfra det er ekstremt helende og det er jeg jo rigtig glad for, at du siger fordi det er jo lige præcis det, som Jesper og jeg har haft øh, vi har talt om, jamen hvordan kan man finde ind til en tilgivelse, hvordan kan vi gøre det og for mig at se, der er det netop ved erkendelsen af, ja, jeg var en idiot, ja, det jeg gjorde var dumt. Det gør jeg ikke mere. Og hvis jeg falder i, så håber jeg, at I vil hjælpe mig til at gøre det bedre. Det vil for, for mig at se dem, der har, har gjort mig ondt, det vil betyde noget. Radio Rungedor. Lyden af omtanke. det behøver ikke at være et sådan overdrevet ansvar, at man går ud og undskylder offentligt eller så videre. Det betyder vidderligt bare, at man stopper med at gøre det igen, og man ikke gør det mod andre, og at man fremover, når man ser andre gøre det, påpeger det. Fordi desværre, så ser vi lige nu rigtig mange særligt marginaliserede folk, der går ud og lærer for eksempel hvide mennesker om racisme. Det burde jo være institutionerne, der lærer om racisme, i stedet for de marginaliserede, der skal gøre det. Ja. Og det samme med seksualiseret overgreb osv., det burde jo være noget, vi havde lært, så vi ikke behøver at lære hinanden det, fordi det er så udmattende, som den udsatte, at skulle lære den udøvende om problemstillingerne. Det har været med voldsomme personlige omkostninger, når jeg har fortalt, jamen, det her er, hvad der skete, mm. og så har fået den malstrøm af, nu skal du bare høre, fordi det er bare dig, der er helt forkert på den, eller latterliggørelsen. Ja, altså det er sådan her med vold, at det er ekstremt svært at forholde sig til, fordi det er så abstrakt, hvad er vold egentlig, men jeg tror bare at i udgangspunktet skal vi forholde os til, at vold som den fysiske definition siger, at du bliver udsat for noget, og du er under andres magt, den kan du overføre til alle andre voldsformer, den seksuelle, den psykiske og den fysiske øhm Ja, der er en god grund til, at man, krimi eller man kalder vold for forskellige voldsformer i en kriminologisk forståelse, fordi det bliver dømt forskelligt i retten. Men i hverdagssproget, så er der ikke nogen særlig god grund til at kalde det alt muligt forskelligt. Faktisk så synes jeg, at der er en god pointe i Tarana Burke, som har stiftet MeToo. Hun siger, at MeToo kan være en samtale og det kan også være hele samtalen. Og det kunne jeg godt tænke mig at overføre til vold. Så når en person har været udsat for vold, så kan man bare sige, at jeg har været udsat for vold. Og så burde det være nok. Det kan også være en samtale men ofte så har folk sådan en lyst til at høre, hvad er det for noget, du har været udsat for? Både for at få en større forståelse, og det er jo meget menneskeligt, og det er fint, men det er også her, hvor de her offerbebrejdende spørgsmål ofte opstår, fordi så får man spørgsmål som sådan, hvorfor smuttede du ikke, eller havde du ikke noget med det at gøre? Det burde være nok at sige, jeg har været udsat for vold. Punktum. Er der i virkeligheden behov for en ny form for dannelse? Et nyt dannelsesbegreb, en ny tænkning? Absolut. Absolut. En af de indsatser, vi arbejder på i Center for Magtanalyse, det er at lave et separat ligestillingsministerium. Fordi vi mener simpelthen, at vi skal have feminisme ind i folkeskolerne, og feminisme handler om dannelse. Feminisme, ligesom antiracisme, skal være noget, der er inde på universiteterne. Det er en videnskab. Feminisme er en samfundsanalyse af nogle uligheder, men feminisme bliver ikke set sådan, fordi det bliver stadigvæk opfattet som en holdningsdebat. Så derfor så skal vi altså have det ind på uddannelserne, og det starter vi med igennem et separat ligestillingsministerium. Fordi det kan være med til at bringe humanismen tilbage i samfundet, og spørgsmål om trivsel, og spørgsmål om ja, velvære og, og opfatte mennesker som lige. Øh, og det vil en feminisme kunne være med til at skabe den dannelse. Vi kan også kalde det humanisme. Og dannelse, selvom det er et gammelt begreb. Jeg vil ja. godt fortælle dig, hvorfor jeg personligt støtter det og siger, at det skal være meget snart. Og nu er det mig, der kommer til at skyde lidt på en anden generation. at Du er tilfældigvis min børns generation. Øh, jeg synes, at der er den værdirelativisme, der findes i øjeblikket. Øh, undskyld, Rømer, også i stand-up-miljøet og andre steder. Altså det der med, at humoren bliver brugt til at glatte alt ud. Det er bare helt i orden. Jeg synes, man kan se det på tv-underholdelsen. Nu er underholdningen i øjeblikket. Man kan se det på TV2 og andre steder i øjeblikket, hvor det er stand-up-generationen, der er de nye, og og så videre. Pis, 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 det er bare for sjov, det er bare for sjov. Uden moralisering. Vi er enige om, at der er måske et behov for at kigge på et samfund, der stadigvæk har regelsæt, selvom vi elsker friheden i at sige, hvad helvede, der passer os. Ja, der har du bare et helt andet øh, paradoks. Ligesom at danske kvinder er ligestillet, at vi bruger humor til noget særligt. Altså, I udgangspunktet var humor og satire jo noget, der skulle sparke op af og gøre grin med de rige osv., men i dag så er det i høj grad noget, der sparker ned af, før det er sjovt. Ikke? Og det tror jeg bare er et vidne om det samfund, vi lever i lige nu, at alle bare har det af helvede selv på grund af produktivitet og kapitalisme osv. og så videre, liberalisering. Så jeg tror i virkeligheden, at det vi ser, at satiren har vendt sig om fra at sparke op og sparke ned af, er simpelthen et udtryk for den lidelse, der findes. Den prekære uh, situation, som mange uh, komikere sidder i og må overleve på baggrund af, at du, den kommer simpelthen til udtryk i deres humor. Uh, det tror jeg. Og det kan vi jo se især i, uh, i Amerika, hvordan at lige pludselig så er der det, som mange i Danmark kalder den forhatte politiske korrekthed. Hvorfor kan vi ikke grine af en komiker, som står og laver voldtægtsjokes, når han selv har voldtaget? Ja, som jeg så siger, det er jo ikke fordi, vi ønsker at se nogen, der laver research, altså. Du lytter til podcasten. Den gamle og feministen Og Ditte Bjerregaard, Center for Magtanalyse, nu har du mikrofonen, og nu har du det store spørgsmål nu får du frie hænder, og du bestemmer. Du har sådan set allerede lavet dit ministerium. Er der noget, og hvad gør vi så ved det? Men indtil vi får et ministerie, og, som kan hjælpe os med at simpelthen indføre det her som undervisning, hvad kan vi gøre lige nu, i dag? Jamen, altså mit ønske er bare, at folk tager den her samtale videre, begynder at tale om den vold, de selv har været udsat for, eller har set andre blive udsat for, eller kender nogen, der har været udsat for. Fordi igennem den samtale, så bygger vi brug til hinanden og begynder at relatere os til hinanden på nye måder og forstår hinandens situationer på. Fordi jeg har aldrig mødt et menneske, der ikke har været udsat for vold eller været vidne til det. Øhm, så jeg tror i virkeligheden, at den største, den største forskel må være, at når vi begynder at løfte tabuet for øh, voldsudsathed, så altså opstår der en masse heling og en masse nye muligheder. Og nu er det jo sådan, at Center for Magtanalyse, det lyder jo rasende akademisk. Men I er jo en af de ganske få steder, som både laver det akademiske researcharbejde, men hvor man faktisk også kan få hjælp. Vil du ikke lige fortælle om det? For det synes jeg er rigtig vigtigt for lytterne her. Jo, altså i udgangspunktet så opstod foreningen jo netop, fordi vi gerne ville sikre, at voldsudsatte kunne få gratis øh, hjælp. Fordi vi synes for det første, at det er problematisk, at en voldsudsat skal sidde med den økonomiske regning selv, ud over det psykiske last, det er at være udsat for vold. Så det var ligesom udgangspunktet, men for det andet, som du også nævner med, at vi både er akademiske, men også aktivister. Vi synes simpelthen også, det er jo altså virkelig mærkeligt, at når du går ind i et rum for heling, og så altså sidder der en ekspert og kigger på dig, og kan overhovedet ikke relatere til din livssituation, eller det er i hvert fald udgangspunktet for terapien. Så vi kunne godt tænke os at lave noget terapi, hvor vi taler i øjenhøjde, så alle vores øh, psykologer og terapeuter, de har faktisk selv været udsat for vold, så de forstår vold på en helt anden måde. Og på den måde kunne vi også godt tænke os at gribe vores politiske arbejde af. Altså vi bliver ved med at gå og snakke om den vold, vi selv har været udsat for og referere til det kriminalpræventive råd, statistikker og viser hvordan de her hårde data altså hænger sammen med vores oplevelser. Og på den måde skaber vi en helt fornem brug imellem det akademiske og det erfaringsbaserede. Og det er med den stærkeste form for videnskab, du kan få fat i. Kan du komme med en mailadresse, en hjemmeside eller et telefonnummer? I kan finde os inde på www.talomvold.dk Og derinde ligger vores mailadresse, som hedder center for Podcast Podcastserien Den Gamle Gris og Feministen er produceret til Radio Runke -Dor af Jesper Grundvald og Dorte Rømer Musikken er komponeret og arrangeret af Dorte Rømer og Dennis Lee Hvad var det, du hørte? Radio Runkedor. Hvad var det, du hørte? Radio Runkedor. Hvad var det, du sagde? Radio Runkedor. Radio Runkedor. Hvad var det, du sagde? Hørte du det lige? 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 Hørte. Og så åbner jeg for Eriksens musikgalleri. Radio Runke Dor in Samarbeite mit Musikjournalisten und Verfasserin Jan Eriksen. Radio Runke Dor. Musik mit dem Örne.